Hej, det her det er vores ansøgning til DMJX Docs. Jeg hedder Katrine. Jeg hedder Karoline. Og jeg hedder Lucia. Ja, og vi er simpelthen 3 piger fra første semester hold 4, som er mega nysgerrige på det her med at komme ud og prøve nogle grænser af, og også sætte os selv i nogle situationer, vi normalt ellers ikke vil befinde os i, og ligesom se, hvad vi kan lære fra det her. Og det, vi synes kunne være rigtig spændende, det er at arbejde i det her dokumentarformat, fordi det kan noget andet end det skrevne og lyd. Det er vi ret fascineret af, hvad man kan bruge det til. Og I skal selvfølgelig vælge os, fordi vi er 3 unge kvinder med ben i næsen, der har mod på en masse, kan en masse, arbejder godt sammen. Og vi tror, det vil kunne blive rigtig, rigtig godt. Og så har vi masser af idéer, ikke mindst. Ja, og I skal også vælge os, fordi vi har faktisk lidt erfaring inden for det her. Katrine og jeg har lidt erfaring med at redigere, og du har lidt kameraerfaring. Mm-hmm. Så det er jo også et plus. Ja, og så har vi også en skuffe fuld af gode idéer. Vi har valgt 4 idéer, som vi gerne vil fremhæve i dag. Og den første, det handler om, at vi vil gerne finde en person, måske gerne et ung menneske, som lever i sorg, og som også udfordrer lidt de her tabuer, der er omkring sorg, og om, at det er noget, der er okay, som man lever med hele livet, og at det er også okay, og måske også finde lidt forskellige syn på døden, så der ligesom er sådan lidt forskellige holdninger eller syn på, hvordan man kan leve med det her. Ja. Den anden idé, vi har snakket om, det er at undersøge incel-miljøet, og så om vi kan finde nogle personer, som er villige til at fortælle om deres holdninger, og hvorfor deres udvikling i det. Det synes vi kunne være ret interessant og ikke mindst aktuelt at undersøge. Og en tredje idé, vi har, det er at lave en dokumentar om en landmand, der skal genstarte, kan man sige, sin minkfarm. Ja, fordi det er en ret sådan, aktuel historie, kan man sige. Og vi tænker også, der kunne være nogle gode billeder i det. Ja, og den sidste idé, det er en helt konkret idé fra en oplevelse, jeg havde i Paris, hvor jeg mødte en ung dansk pige, som var stripper. Så det var meget overraskende, at hun kom til Paris for at være au pair og var intern stripper, så vi kunne godt tænke os at udforske det her strippermiljø i Paris eller i Danmark. Men sådan lidt udforske det her med det aktive valg, og hvilke forskellige typer, og hvilke forskellige grunde, der kan være til, at man vælger sådan en karriere. Så vi glæder os til at høre mere fra jer. Ja, det vil jeg gerne vil sige. Så vil jeg også.